Der har vi fået læsset alle vores ting ud af autocamperen og skal nu sige farvel til den. Og så om et par timer, så skal vi flyve til Perth. Hvilket bliver rigtig fedt. Nu skal vi lige tjekke vores, alt vores bagage ind. Og så skal vi flyve. Vi skal flyve med det der fly lige der. Nej, vi skal flyve med det her fly. House 11. Glæder mig til at komme ind og se det. Wow. Det ser hyggeligt ud. Og der er vaskemaskine. Jeg kan ikke åbne den. Skal vi gå om på? Nej, nu er jeg bare lige gået om. Okay, det var et skab. Jeg tror også bare, det er et skab nede under så. Og så har vi soveværelse 1, badeværelse 1, og soveværelse 1, soveværelse 1, soveværelse 2, 3, badeværelse. Yay! Badet lidt i poolen her på, hvad hedder det nu, her på vores hotel. Halløj. Og det er dejligt vejr, men der er rigtig mange fluer, fordi vi er kommet herover nu. Så det er lidt træls, men det er virkelig dejligt. Så sidder vi lige her og får noget rigtig lækker pizza og nogle frozen drinks, som vi lige har været over at hente. Og det smager mega godt, og det er mega lækkert. Bum bum, så blev det vist lige pludselig mørkt. Og klokken den er kun 20:07. Og det var seriøst på 2 minutter, så blev det begyndt at blive mørkt. Jeg sad lige og redigerede en video fra New Zealand. Jeg er virkelig langt bagud, men ja, det ved jeg nok godt. Men jeg tror sådan set bare, okay, man kan slet ikke se mig, at jeg vil slutte vloggen af fra i dag. Tak fordi I har set med. Vi havde en skøn flyvetur, og vi har haft en dejlig dag her i Perth. Vores første dag. Jeg glæder mig rigtig meget til at se vestkysten her også. Så tak fordi I har set med. Hej hej! Yeah,